Jeg er på besøg hos familien Melgaard, der bor i Vejgaard. Familien består af Signe, Peter, Oliver og Adam. Peter han fortalte mig lidt om hans troshistorie. På trods af et liv i misbrug og kriminalitet, har Peter altid haft en tro på Gud. En dag mødte han en, der fortalte ham om Jesus. Det blev begyndelsen på et helt nyt liv. Da det så aller værst ud, og det hele var aller mest svært for mig, der faldt jeg på knæ, og så råbte jeg til Gud, at han må hjælpe mig. Og der havde jeg virkelig en oplevelse af, at selvom jeg sad med lukkede øjne på knæ, så havde jeg virkelig en oplevelse af, at der stod en skikkelse foran mig og lagde væk sine hænder på min skulder og sagde til mig, at der var en vej ud af det her, og der var også en vej for mig. Når jeg tænker tilbage på i dag, så er jeg slet ikke tvivl om, at det var Jesus, der var der for mig den dag. Jeg kommer i andet fællesskab her for anonyme alkoholikere og anonyme stofmisbrugere. Det var faktisk et møde, hvor jeg var mødeleder på. Der kom der en på det møde og fortalte om sin tro, som i flere år kom i Pinsekirken. Og der kunne jeg bare høre på ham, at den måde, han delte hans tro på, at det var også min opfattelse af tingene. Og så spurgte det vedkommende, hvor han levede sin tro uhen. Og det gjorde han så i Pinsekirken i Aalborg. Og der var jeg velkommen, hvis det var noget for mig. Og det prøvede jeg allerede at tage derned dagen efter. Og lige fra, jeg tror det ind ad døren under den første lovsang, der vidste jeg bare, det var lige mig det her. Der blev et indre tomrum fyldt ud, og jeg blev bare mødt af en varm indvendig fra, som slet ikke kan beskrives. Det skal opleves. Og jeg oplevede allerede under den første gang, jeg var der, jeg går op til forbøn, og jeg fortalte forbederen om min livsførelse, og hvordan nogle af de ting, jeg har lavet, og været ude i, og der blev jeg bare mødt af Jesus også med en varme og en kærlighed, som jeg ikke kan beskrive, men ja, det skal jeg opleves. Jesus han har forvandlet mig på alle punkter, vil jeg næsten sige, til det bedre. Jeg oplevede lang efter at have været til forbøn, og at i en periode derefter, der oplevede jeg, at der var ting, der dukkede op i min hukommelse, som jeg egentlig havde glemt, ting, der lå flere år tilbage. Og hver gang jeg bad om tilgivelse for den ting, jeg havde gjort der over for den person eller de mennesker, så oplevede jeg ligesom, at det forsvandt fra mig, og så dukker der nyt op. Så bad Jesus om at tilgive den hændelse der, og det var ligesom om, at jeg blev tømt ud. Jeg er stort set kommet med i Pinsekirken hver søndag lige siden, og at også blevet døbt i Pinsekirken, og blev en gift med min kone dernede, med Signe. Og at vi, det er blevet en fælles omdrejningspunkt i vores familie med tro og kirke nu, og jeg har fået mange gode venner dernede. Altså, jeg er kommet dernede lidt over 3 år nu, og nogle af de venskaber, jeg har fået der, de er meget dybere end min tidlige omgangskreds, som jeg havde gået med i 20 år. Men der havde vi jo kun alkoholen at være fælles om, og kriminaliteten, så det var ikke noget, der var de dybere samtaler i. I Citykirken Aalborg, der er noget at hente for alle, uanset hvem man er og hvor man er hen i livet. Fordi for det første, så er det så bredt, dem der kommer der, at man altid kan finde nogen at snakke med, lige meget hvem man er, og hvad samfundslag man kommer fra. Og så den varme og den kærlighed, som jeg får dernede, den, og alle andre også vil få, hvis man søger det, det er ubeskriveligt, og det skal man prøve. Det kan jeg ikke forklare, det kan jeg ikke sætte ord på. Det allerbedste, jeg har oplevet, det er frelsen fra Jesus, og at opleve, at det tomrum, jeg altid har haft indvendigt, det er blevet fyldt ud med Guds kærlighed. Det har jeg prøvet at fylde ud med alt andet, og det er bare ikke noget værd, der fungerer.